Her vil vi forklare om hjælpeverber i nutid, sein, haben og werden. Først vil vi bøje sein i nutid, som så er ich bin, du bist, er, sie, es ist, wir sind, ihr seid, sie sind. Nu skal du prøve at bøje sein til de sætninger, der står herover. Du kan sætte film eller videoen på pause, og så starte når du har gjort det. Nu er det så verden, vi skal have bøjet, og den bøjes på den måde. Ich werde, du wirst, er, sie, es wird, wir werden, ihr werdet, sie werden. Nu skal du igen prøve at bøje verden til de sætninger, der passer til herover, til venstre, som så er højre. Til sidst er der haben, som så hedder ich habe, du hast, er, sie, ist, hat, wir haben, ihr habt, sie haben. Nu skal du igen prøve at bøje haben til de sætninger, her står til højre her. Nu går vi så over til hjælpeverberne i datid, som det hedder præteritum. Vi starter først med sein, og der har vi ich war, du warst, er, sie, es war, wir waren, ihr wart, sie waren. Nu skal du igen prøve at bøje sein i datid, så de passer til de sætninger, eller så du kan sætte dem ind til de sætninger, der står her. Nu er det så verden, som også er i præteritum, altså i datid. Og den er ich wurde, du wurdest, er, sie, ist, wurde, wir wurden, ihr wurdet, sie wurden. Nu skal du bøje verden og sætte ind til de sætninger, der står herover, hvor det passer. Nu er det så den sidste, som er haben, og det er også i præteritum i datid. Den er ich hatte, du hattest, er, sie, es hatte, wir hatten, hattet, ihr hattet, sie hatten. Nu skal du så bøje haben til sætningerne herover til højre. Nu er vi så nået til de svage verber. Dem forklarer jeg i nutid, præsens. Ved de svage verber, der er det stammen, og så plus den endelse, der er ud for hver køn. Altså ich, du, er, wir, ihr og sie. For eksempel herover, der står der ich glaube, og der er et streg under ed her, fordi at vi skal gøre opmærksom på, at når det er ich, så skal der e på til sidst. Så ich glaube. Det er stammen, glaub, og så endelsen e. Ved for eksempel det næste, der står der du glaubst. Der har vi igen stammen, glaub, og så har vi st, fordi der står st, og vi ved, at det er du, så det er med st til sidst. Du glaubst. Her er der nogle opgaver til de svage verber. Det her er nutid, som jeg lige har forklaret, og nu skal du så prøve at sætte den rigtige præsensform af verbet i sætningen. Du kan eventuelt gå tilbage til det forrige slide, hvor at skemaet stod med hvilken endelse det skulle være ud for hvert køn.